Halløj, og velkommen til en ny Renegade Raider. Ja, Renegade, ikke Renegade. Renegade, det er meget vigtigt. Folk siger, at jeg siger det forkert. Det er Renegade. Det ved alle. Ja, det er simpelthen kommet i shoppen. Sådan en skin her, som er designer eller andet på Twitter. Meget pænt. Jeg kan godt lide det. Så det spiller vi med i dag. Vi spiller lige først en lille bitte smule duo sammen med Saki. Det gik ikke så godt. Så joiner Jesper til noget trio. Det gik heller ikke så godt. Ikke til starten med i hvert fald. Men så vendte det hele, fordi vi mødte en eller anden, som tiltede os fuldstændig, fordi han bare løb og svømmede og svømmede og svømmede, og folk der riftede væk og ikke ville fight, og ja, det var der, det vendte. Og så gik det godt efterfølgende faktisk. Og så løjede blandt andet med den der sniper rifle, den til ham der, hvad hedder han, Mandalorian, er det noget? Jeg har ikke set Star Wars. Er han ikke fra Star Wars? Jo, det er han. Mandalorian. Ja, eller anden stil. Han sniper. Jeg tror, jeg fik 5 eller 6 kills i et game med den der melee ting. Nej, den kan jo ikke no-scope. Så hvis man bare trykker under sigt, så slår den sådan. Stikker. Like a bee. Den er lidt farlig. Det er også lige at gå galt. Men det gik godt. Så ja, ikke mere snak. Lad os komme i gang. Vi skal i gang, faktisk. Det er langt, jeg har sagt det her, så tænker jeg, nu kan jeg godt lige sige det. Nu er det er jo jul, og der er en masse fine juleskins og sådan noget. Så må jeg godt lige bruge min kode inde i shoppen, hvis det er hashtag reklame. Hvis I siger, nu skal have noget. For eksempel, ja, hende her, det går, vi skal have hende. Hun er faktisk meget fin. I like it. Med en fin lille backbling. Mm. Ja, det bruger jeg vist egentlig ikke. Fordi jeg har bare alle mulige backblings på. Alle de her julebackblings. Og så kører den bare igen. Ja. Nå, ikke mere snak. Nu går vi i gang. Det er Renegade Raider. Renegade Raider. Oh my god. Så skal jeg skrive Renegade Raider i min titel. Så fik jeg sådan en masse kommentarer med, at jeg stod det forkert. Jeg kunne faktisk ikke lige forstå, at det var så mening. Han flækkede mig, ham her. En loading screen, der var lavet til det der, der kommer noget sådan noget Fortnite festive ting, engelsk, som det var sidste år. Ja. Og der er den der grenade launcher på, det siger, wii, på igen. Han larmer bare så meget. Ja, den er pisse i den her spilmod. Den smadrer alt. Og man ikke lige nøffer den lidt i forhold til sidste sæson. Nej, hvad for en grenade launcher? Den der grenade launcher juleudgaven. Det er sgu da ikke Wii, gør den det? Gør den ikke det? Jo, siger det ikke sådan noget i den stil? Nej, det er den der rocket launcher, der siger Wii. Den siger bare sådan, fup. Nej, det er rigtigt. Men den er i hvert fald lige tænkt at spille med. Den rocket launcher laver de sikkert også om. Ja. Også et juleskin. Oh. Må kun nakke juleskins challenge. Er det måske lidt tidligt. Jeg rammer ikke. Oh my god. Oh. Ja. Hvad er sniped? Jeg skal stadig eliminate Albini, han er jo død. Ah. Okay, nu der er jeg 52. Det kan jeg ikke. Nu er jeg 50. Der kan du. Jeg er 49. Det er 40 så, tror jeg. Nej, nu er jeg 45. Jeg tror det er 35. 43. 35. 37. 36. 35. 34. Okay, så, okay. Så lige, det er nok 35, fordi ja. Det i hvert fald var det sådan var lidt over. Så 35 cirka. 50, det var også lige overkanten. Og jeg står heroppe, og der er 34 meter dernede. Ja. Perfekt. At have det i Fortnite, så man kunne tage sådan en nissehue på alle skins. Ja, det går meget fedt. Ligesom man kan vælge backbling, så lav, så man kan lave sådan vælge cowboy hat. Ja. Så de skins, der er hatte, så får man sådan et hat item. Så får man fishstick, så kan man få den lille søde hat, han har på, og tage på et andet skin. Det kunne være. Det er slet ikke bug. Nej, overhovedet ikke. Nej. Og sådan en halvlykkeskilt til 4. Så kommer der bare sådan en discount-fyr her, altså med sin scooter. Ja, han har kun fået knald og kørekort. Okay, så kommer der en der. Åh, fuck, jeg er ikke nogen mats. Jamen altså! Det tredje game, der ikke har noget skjort. Hvad er det for noget? Du kan ikke slippe væk. Vi var heller ikke nogen med på vores hold. Nej, ikke rigtigt. Der er en, der går og slår mig hele tiden. Men ja, det er dårligt. Han er ikke så glad for julen. Som det skal, hvis vi finder ham, det pækker ikke ham. Han skal dø. Han skal væk nu. Nok en. Der døde den ene. Nice. Oh, fuck, han er skjold. Okay. Han er fuld skjold. Okay. Ja, jeg troede, han går ned under ham det. Han kan følge efter mig. Nej! Han ville bare have mig. Det blev rebootet, så jeg har mindst 100 hver. 10, 7, 5. Men jeg er så godt herude, før du blev ud i zonen. Yep. Så får de ikke sniper mig. Der er en båd der. Åh.
Vi skal bare hurtigt ind, fordi den bevæger sig om 10 sekunder. Go, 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 go. Go, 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 go. Færdig ham på toppen. Wait, oh, fucking hell, okay. Ham oppe af hvide. Han... Og den... Lige sådan er matcher. Nej. Og så blev han nok. Han lå snipet lige sekundet. Ej, hvor gerne, det skulle ham en gang til. Eller en til liv. Ja, det ser også, det ser ikke godt ud, da vi bare ud at læse, må indrømme. Ej, jeg vil sige, det er, og man kommer ind, ikke, så sidder de bare boxet derop. Ja. Det er sikkert milliard mat. Han er det for vold. Nok. Nice. Mats, please. Han skyder selvfølgelig igen. Oh, fuck. Han har skjort ham her. Nej. Hej. Overgang. Tak. Vi er over mig. Tag min væg. Åh, det er dejligt det der. Oj, ja, ja, ja. Der er minis. Ja. Og matkæt. Åh, fuck, kommer to. Wait. Wow. Jeg sidder bare et højt. Altså, hvad er det her for noget? Nej. Det var det, sagde du også, du kender. Ja, de skal bare sidde dernede hele tiden. Oh my god. Kan man ikke bare have et hold mod et hold, faktisk? Hvorfor er det, der skal være så mange hele tiden? Det skader meget ham, det. 12, okay. Super. Vil du helt derovre? Ja, han løber. Han løber efter mig, som igen. Han har brugt alt sin skud. Han har ikke flere skud tilbage. Så hvis jeg har et våben, så bare nakke ham. Det er dig, jeg. Han er også bare løbet væk. Ja, han løber hernede. Han løber derovre. Åh, der er inde med mig. Altså, han keder sig ham der. Nå, så meget flot. De nader nu, og tre der pusher hjem. Jeg får bare flygt. Okay. Wait, han er ikke engang på hold med dem, eller hvad? Jo, han er. Det er det, der er så dumt. Åh, oh, bagfra. Det, ja, det er ham der, der løb hele vejen rundt ja, om. Ja, han har bare været i en body stand, altså. Han er cracket. Knocked. Nice. Blow. Lider ham der. Knocked. Så skal vi finde ham, der er bare stukket af. Åh, nej. Ja, Thor's plads. Han er ude syd nu. Fuck, han har været langt omkring, mand. Kom her, dit spændende menneske. Åh. Oh. Nej. Ej, nu chokker jeg ham. Sylvest. Hvor er den? Den er derude. Jeg ved ikke, han er den der vej et eller andet sted. Ej, my fucking god. Mate, du får ikke placement points i det her. Holy shit, du er et nederen menneske. Ej, man. Ej. Hvad fanden er det? Det er... 35. Det er World Cup, dreng. Det er World Cup. Han skal have placement points. Hvad er der en båd henne? Nu gider jeg simpelthen ikke. Ja, men altså, ja. Kan vi... Nej, du er en fisk. Jeg tror højre. Den der vej der. Der er en verden, hvor han bare lige... Ja, men så vil vi kunne se hans loot, vel ikke? Der var ikke langt nok ned. Hvad fanden? Jeg så lige at løbe tør på mat. Der var lige sådan en lige scout rundt omkring. Og så er det bare sådan noget... Men så tror jeg, at man sniper nu. Her skal jeg lige replay og se, hvor langt han er svømmet væk. Ja, jo. Ah, men det er simpelthen det mest modbydelige, jeg har været vidne til det her. Ej, jeg håber, vi møder ham på et andet tidspunkt. Ja. Pisse, jeg håber lige, det vil markere ham. Nej, det var noget fedt. Ja, for jeg tror, at det er livet. Ja, det må han have været. Hvis vi ser et andet sår superhelte skete senere, så kommer han også til at vælte danse på, hvis han ikke ham. Det, der kommer det ikke ham. Nej, det er rigtigt. Det er fortjent. Det skin, det var for ever cursed. Ja. Problem. Han er riftet. Oh my fucking god. Det kan være lidt dappigt. Jeg sender lige bilen med. Bilen først. Ja, simpelthen, ej, de bare de fucking rifter. Hvad er det her for et lortespil? Nu stopper det simpelthen. Nu stopper det altså. Nu gider jeg ikke mere. Hvad er der nogen, der har sat penge på det spil? Det er åbenbart. 22 på den nederste. En crack. Han har ramt 22 ud. Han har ramt 22 ud igen. Oh, please. Han har ramt 22 ud igen. Nej. Oh my fucking god. Altså. Det er bare alle vi fighter. Enten så kommer der et third party, eller også. Så flygter de hele gamet. Jeg ramte ham der 4 gange, nej 3 eller 4 gange hvid, 22, ja. Men så glej. Altså, hvorfor var de også 2? Oh my god. 3.
Han er cracked. Ja, det ved jeg nok. Sådan. Men han er her ved mig. Jeg går over zone 3 på 5. Fuck det. Oh my god, boys, altså. Det var de første kills. Næsten. Der var lige de jeg der kommer lige i øjnene. Nå, okay, nu ikke. Det føles som de første. Sådan en. Ramte en 116, eller hvad det var. En nok. Wait, det er ikke min. Nok. Der er en tilbage. Han er på mig. Og det er ikke så super helsken. Ja. Ang, han. Han er i træet, han falder ned, du har fall damage. Han er blevet træet. Han er jetpack. Ej, han wait, storm. Er det stormen? Helvede, mate. Nej. Det var det kedeligste game, jeg nogensinde har spillet, tror jeg. Jeg tror, det er mere frustrerende end kedeligt, fordi han var bare lige løb væk. Han er bare ikke rigtig død, vel? Hvis du må kigge på den der nå, ting. Nej, det er rigtigt. Nej. Så han lever. Han svømmer. Ja, han... Nej. Det er jo, tror han. Jo, jeg tror han lever. Jeg tror han lever. Ja, han lever. Men... Det er bare lige efter, han er blevet ramt, og der er en af os, som har fået... Så sidder der noget grøntsager her. Det er alle sine grøntsager. Og så kommer han ud fra vores view. Nå ja, det føler jeg rigtigt. Jeg var også dengang, det anden gang vi kommer hen til dem, hvor mig og Jesper, vi lighter på dem. Vi har ikke engang skudt på dem eller noget som helst, de rifter bare igen. De gik ikke engang fight. Yep. Det er ikke fordi de var low eller noget som helst, de riftede bare. Måske lige noget sat to ramper, det var det. Ja, det og så bare sted igen. More like, ja, sådan der. Ja, yeah, bare et sted, hvor der er bil, og så sætter en idiot, der løber væk igen. Ja, tydeligt. Bortset fra, hvis han tager bilen, og alle andre er låst, så lort. Så er det bare eneste liv, det magter man ikke. Det er shabu, I have been in this place before. Okay, godt tak, sådan. Det skal ikke ske igen. Nej, det skal nemlig være efter. Jeg også. Han er på vej ud over det her. Efter ham! Når gamen sagde, så kan jeg ikke svide mere, så jagter vi dem ikke igen. Hvis det sker. Ja, det er den sidste, der var i. Hvis han har bygget den ned, så lort. Han har ikke bygget. Død. Sådan. Hun ligner også her styre. Okay, 30. Super. Ramte han 30. Død. Nice. Nå, han er død. Jeg kunne bare se, at han bare hoppede op. Åh, den har den der specielle sniper. Den vil jeg lige prøve lidt. Kæmpe joink. Hot snak. Det er meget joink. Nope. Okay. Au. En, han er fuldstændig smadret. Ja. Nok en. Nok en anden. Den er over mig, eller den sidste. Wait. Ramme 110. Den er out of stock, den der stormskav, der er en, der har den. Dom, jeg tog lige fall damage før, og nu var jeg tænkt, at jeg har en jetpack. Alle det vifter. Det er 100% nemmere, der har den, siden de får den ind i. Prøv at hjemme der. Jeg ramte den en! Hvilken en? Ham der var på sådan en ballon. Ramte 110. Nok en. Tror der er nogen... Oh, det var dig. Det er mig. Jeg tror det er med at de prøver at beskytte. Og jeg tror godt jeg ved hvorfor. Nå. Ja, det ved jeg nok også godt så. Den ligger her, jeg har fundet den. Han riftet igen. Oh my god. Jeg har stormscouten. Jeg har stormscouten. Ja. Wait, what? Den løber ned i hvorfor fjorden her. Hvorfor fanden er det så de her, de rifter over hele tiden? Nej, jeg vifter det der til to mand med 160 HP. Tre mand, whatever. Det kan ikke gå galt. Der er no way. Jeg kan have stedet min der. Det kom! Hvor meget tækker zonen for lige nu? Nej, der er ikke nogen rebound man inden lige nu. Det er ikke en. Vi skal længere mod den her vej. Længere mod den her vej. Den her vej. Den her vej jeg løber jo. Okay. På det, kan du zoome? Kan jeg se det? Ja, det kan jeg sgu. Der er endnu i sandet, ja. Nej, det er ikke en, hvis jeg er inde i zonen. Okay, Jesper, vil du have den? Jeg kan ikke finde at bruge den. Værsgo. Den er for satan der. Den, Jesper må få den. Han ved sikkert lige præcis. Han ved lige præcis, hvor vi skal. Jeg skal lige... 1500. Ja, 3K. Du kan lige få noget metal der.
Det er svært at se, om de er igennem en væg eller ej, når man sikrer med den her. Det er lidt, ja. Sådan er det jo, når man hacker kønne. Ja, simpelthen. Oh. Hack it. Get hacked. Kom nu her, jeg skal stikke dig. Mate. Han skal bare væk om der. Det bliver ikke i dag, jeg skal igen, det er helt sikkert. Yep. Nej! Åh, oh. Oh, nej. Der er der hård limit. Ja. Åh, for helvede. Han er boxet. Han er herinde. Åh, kæmpe nej. Det kan kun gå galt, det her. Heller. Han er knocked. Åh, oh, big nice. Åh, oh, nej. Åh, oh, jo. Kæft, der er langt. Den er boxen om der andre. Han er stukket. Oh, ja, ja. Jeg forvirrer ham. Han stikker som en bi. Han er stadig herinde. Han er stået igen. Wow. Han er ude i zonen. Nej. Han. Oj, han kommer tilbage igen. Du også ind. Okay, han er her. Okay. Hvad gør han? Over dig. Han skal så bare væk. Det skal han. 17 HP, vil jeg lige informere dig om. Ja, det regner. Det der forhold der med for før, det var ikke så godt. Men. Stik dig opad. Så jeg skal ikke sidde og heal her. Oh, oh yes. Kan også prøve at gå ud over. Men hvad er det sjovt i det? Nej, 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 no balls. Han han. Han. Han er stukket. Let's go. Oh. Det kunne. Det var maniac move, mand. Det var meget sjovt. Man skal bare lige passe på, at man ikke går ud over en kant. Der er den lidt farlig. Hvorfor hedder det ikke Colosseum egentlig? Hvorfor hedder det Colosseum? Mm. Det må da være baseret på Colosseum, altså i... Ja. I et lom. Det er bare fordi, det skulle være for åbenlyst, måske. Så det her, det er lidt stadig anderledes. Kun finde grå våben. To grå pistoler, tre grå AR. Ja. Du kunne få min grå tag, hvis til det lå der. Jeg så lidt grøn våben. Oh, upgrade. Han får min nade snow. Han får også min. Hed dem. Han er nok. Med den bil der. Vi kan da godt høre dig, dit store toghorn. Hvad er den skar? Det er min skar. Din bil. Der var en skar. Der var en skar. Den er ikke så meget i fjul, den der. Vi kører det, vi kan. Det er ikke en skar, det her. Okay. Nej, der er ikke mere fuel! Ej, du heldigt. Ej, det er løj. Fugler er sand, men så var det kister, man kunne slå og grave op. Altså ligesom i... Ja. Så vil man bare skabe halvdelen af gangene, fordi der ikke er 100% yep. Testborn. Uh, der er en lama. Tror jeg. Kan det ikke passe jo, det er det. Jo, det er det. Der er også en lama der. Lol. Og en krabbe er der også, hvis man hellere til sådan noget. Wow, så bare i vejen. Ja. Åh nej. Oh, kan man gå rundt om her? Nej, jo, det kan man godt. Okay. Det er gratis time. Hop af midt. Ja, nok. Og en tomat er lige der. Endnu snart. Er der ramt? Ja. Yeah. Og den sidste er der på top, tror jeg. Sådan 3. Ja, jeg kan ikke se noget. Ja, ja. Gør det lidt udfordrende. Hvad? Kig sådan under bilen. Nå, no, ja! Yeah. Oh, nice. Nej, 200 meter! Åh, oh, hvis den bliver noget dårlig. Ej, hvor bliver det nok en ej, vi skal lov til at leve bare. Han er cracked. Han er også... Jeg laser den. Han er cracked. Oh, okay, han er 1 HP. Oh, okay, okay, tak. Ud og flyve, Gønne. Det er blevet en anden anden. Det er selvfølgelig lidt uældig. Ej, okay, ej, hvad foregår der? Wait. Det er lidt spændende her. Han er en charge. Han er low. Han er 1 HP. Han er skræmt en gang. Nå. Nice. Nej. Dang it. Høj, hvis jeg har været tættere på. Lige sådan en bounce op. Wow, kom igen, min ven, altså. Nej. Dumb bitch. Hallo, drengene, nu synes jeg lige... Agree for os selv. Step ham!
Han er stabbet en gang. Han er stabbet igen. Han er stabbet igen. Han er et OB. Han er stabbet. De andre to, de kommer fra sydøst. Okay, jeg tjekker lige her med. Nej. Sådan. Ja. Easy stab, easy life. Ikke som man siger. Åh, det er mit airdrop. Nej. Det er mit airdrop. Sådan. Der er julestemning, om de ved det eller ej. Ja. Og det er julebutikken, vi slutter ved her. Ej, perfekt. Er den der creepy nis, der stadigvæk som er en bams. Er den ja, her? Ja, den er stadigvæk. Ting. Ja. Har du set den, Jesper? Jeg går lige det sted her, Range. Jeg har ikke spurgt nogen kister, what the fuck? Jeg er også okay glad for det. Jeg har tre grønne tag. Det er jo bedre end dit grå loadout for det sidste game eller noget, der var. Nej, to games. Jeg har to grå pistoler, så for lige kan der være med at snakke ord. Sorry. Jeg kaster lige ild. Jeg ramte dem begge to ud. Han brænder ham. Han bare brænder. Let him burn. Jeg er en på farten her. Nok. Crack. Det er sgu da flodhest. She's got a big. Okay. Ah, okay. Big. Flodhest er big. Skulle lige så meget spille med Nothing Gaming, altså. Gå fucking ikke 10 minutter inden, at du kan have synge den sang. Wait, okay, 40. Super. Hun er nok. Nice. Har tre mænd på at tage en til på den ene væg, på den anden væg og toppen. Der skal man have sådan en knap på sin mus, som en sens bare lige skifter virkelig højt. Ja. Dig først. Cracket. Knocket ind til derovre. Gø. Okay. På bakken. 31 ud. Han er syg. Nice. Jeg klarer at tage nade igen. Åh, så rammer han. Det hørte han, det gav han sgu ikke af. Ja. Ja, der er et OB. Jop. Ej, jeg blev ikke pikket sådan. Super helleskin. Nej. Angreb der fast. Nej, det er ikke to. Deadpool, hvad? Okay, der er no way Deadpool igen i dag. Han stopper på det mest optimale tidspunkt, jeg nogensinde har set i mit liv for at blive knife. Super, han skal pickaxes. Ja. Han er jo før hvid. Hvor er der? Han bruger shockwave. Oh my god. Jeg brænder. Det er med shockwave, mate. Altså. Han er nok ham med shockwave, ikke? Nej. Nå, okay. Han chokerede en gang til, altså. Hvor low er han? Jamen, han er så super, at det skal han kunne. Nå, jamen, det er så nej ved ham til sidst. Ja, men anden. Wait. Yep. Sådan. Wait. Og I nåede, der kom der. Ah, det er jo, okay. Ja, det er jo heldigt. Ja. Det er heldigt. Ja, også. Men, det er fair nok, han. Men ikke ja. Det var sat på, det det var på grund af James, det der. Blå med James. Fucking bitch.